Vi har tænkt, at børnene brugte mobilen rigtig meget i klubben. Og vi kunne egentlig godt tænke os at prøve at eksperimentere lidt med, kunne vi få det droslet lidt ned, så man havde tid til mere nærvær. Noget af det, der har været godt i det har været, at vi jo så faktisk får en undersøgelse, som viser, at børnene også selv oplever, at de sidder lidt mere med mobilen. Jeg har oplevet, at i meget højere grad, at nogle af de ting, vi har forsøgt at implementere i den mobilfri zoner med samtalekort, at det har en rød tråd til aftenklubben, hvor der er i større grad det er en efterspørgsel på samtaler, der har karakter af sådan noget. Det kan være sådan lidt frækt, det kan være sådan lidt noget, der er svært at tale om, og det kan også være samtaler om livet, der bare stikker i alle mulige retninger. Og det er lige fra noget, der er super alvorligt, og til noget, hvor det bare er super pinligt og noget, der fylder rigtig meget i en 16-årigs liv.